Player pick tilbage på kanalen. Vi har nogle fucking lækre viewers på kanalen. Prøv at skrive et ned i kommentarerne på den video, hvis du er lækker viewer, ikke? I den her gang, der er det Munk, og hvis du har en icon pack, hvis du har et player pick, jeg skal åbne, jamen så sig til. Så åbner jeg den på stream, og så laver vi en lille video, ikke? Munke, guden her, ikke? Hvad har vi fået i player pick indtil videre? Vi har fået Oven med Sinten, Sinten og Burnman lige nu, fordi han er gogglelok, ikke? Sinten har fået Oven, og så har vi fået Desai med MB, og så fik vi Baby Cantona i går med LP Oliver Geden. Nu åbner vi munkesvinen her. Jeg går lige op her for god held. Nu åbner vi den her. Shit. Nu skal den være der. Og jeg dækker for øjnene. Og det. Kan vi få R9 eller Rølet eller et eller andet? Lad os få en ordentlig stødning, ikke? Munken kan vælge selvfølgelig selv, hvad han skal. Nu skal den fandme være der. Kom nu, baby. Den er her nu. Shit. Vi åbner nu. Er klar? Jeg tæller ned 5, og så kører vi. 1, 2, 3. Jeg sagde 5. Vi åbner bare nu. 1, 2 nu. Shit. Jeg lukker øjnene. Shit. Okay. Jeg lukker. Kom så ind. Jeg kigger på den til venstre først. Den til venstre. Åh, ikke røg, ikke røg, Rekelme, det er lort, og så i midten. En Saki, nej, og så til højre, please, noget stort til højre, please, noget stort, spansk, nej, tre kæmpe katastrofer, Nej. Ej, nej. Alt er lort. Stakkes Munke. Tak til Munke for gigant content, men ej. Prøv lige at se på det her, mand. Prøv lige at se på Puyol. Okay, jeg styrer lige her. Prøv lige at se på Puyol her. Ej, nej. En Saki Rekeme. Det er bare tre meme-spillere. Shit, hvor er det dårligt. Hold kæft, mand. Det kunne faktisk ikke være værre end det her. Altså, Nakata er bedre end det her. Altså, Nakata er bedre. Han kunne da bruge på midten på en eller anden måde her. Hvem skal man tage? Det er ligegyldigt. Det er alt lort. Altså, du skal vel tage... du kan ikke... Det er ligegyldigt. Altså, det er jo helt psykotisk det her. Jo. Fuck. Altså, det er det værste, måske her. Det er det faktisk. Det, altså, shit. Nå. Stakkes Munke. Hey.